Hej moster Marianne. Vi vil gerne helt herop fra det nordjyske, hvor vi er højt placeret, ned til jer, helt nede i Holstebro, hvor I holder fest, sige noget til jer. Vi vil gerne sige stort tillykke med dagen. Ja, og vi håber, det bliver en rigtig god dag. Ej, Marianne, sandheden er faktisk, at helt hernede for fødderne af dig, der ser vi vildt meget op til dig, helt deroppe. Og det gør vi simpelthen fordi, Fordi du er simpelthen verdens bedste søster og verdens bedste moster. så, Ja, så ydmygt, så ser vi simpelthen op til dig. Og det er både for Holger og Frederik, og din svoger Thomas, det er mig. og din kære søster. Mig. Hej Niels Christian og Marianne. Vi vil faktisk gerne bringe det lidt mere ned i øjenhøjde og sidde lige over for jer og snakke med jer en hyggelig aften. Og det der er vores gave til jer, det er, En aften på Mortens Kro. Det er her, hvor vi er. Aalborgs absolut bedste restaurant. Vi glæder os. og det skal være lige her, fordi det har vi faktisk talt om at gøre i 10 år, har vi talt om den her restaurant. Og vi har bare aldrig fået det gjort, så det synes vi, vi vil sidde lige over for jer en rigtig hyggelig aften. Og I får også lov til at overnatte hos os bagefter. Vi ses. Vi glæder os rigtig meget. Tillykke, Master. Tillykke, Master. Vi ønsker dig en rigtig god fødselsdag.